Hej og velkommen til den her video. Sofia, hun er hjemme i dag, fordi hun har været hos tandlægen. Og lige om lidt skal vi lige høre, hvordan det gik med Sofias tandlægen. Om hun skal bøjle, om hun har nogle huller osv. Så jeg kan lige optage Sofia. Nå, Sofia. Ja. Hvordan gik det hos tandlægen? Det gik godt. Altså hun sagde, at jeg ikke har nogen huller. Det var godt, det er jeg glad for. Det jeg synes, der var lidt pinligt, det var, at jeg havde fået sådan en lille ting foran, og hvis hun bliver træt af i munden, så havde jeg fået sådan så en akte papirting ind. Og hvad ruller? Ja, og så fik jeg også den der rulle, hvor den suger luft. Ja, den suger spyt. Ja. Spytsugeren. Ja, mor er jo tandplejer, hun ved jo alt, hvad man gør. Mor, jeg fik den der, så jeg kan åbne munden, den fik jeg her. Så fik jeg den der papir ind her, og så fik jeg den der. Og jeg må lige bare hoste ud, men jeg kan se noget nyt. Hvad er det? Den der krukke med det der. Krukken er ikke ny, men Nej, det er sådan der i. Ja, okay. Så jeg har ikke engang set krukken. Nej. Men mor jo tandplejer, hun har tit lakeret 6-årstænder på børn. Mm. Det, der er sket, er, at Sofia får lakeret sine 6-årstænder. Hvis man har mange riller i sine kindtænder og fuger, så har man mere disponeret på for at få et hul, hvis man har mange revner nede i tænderne. Ja. Så trænger bakterierne hurtigt ned, og så kan man gøre det, at man kan lakere 6-årstænderne på børn, så får de ikke så let huller. Mor, ja. Altså, jeg fik også lagt sådan noget, så de kalder for et eller andet. Lak, så det var blot, så fik jeg lagt det på, og så og det syre. Så skyller det væk. Det syre, man lige lader ligge i 10 eller 30 sekunder. Nej, det er 10. Ja, 10 sekunder, så skyller man syren væk, og det er for at lave noget med demineraliseringen af overfladen. Du har godt hørt, mor tandplejer, ikke også? Spurgte hun, om mor var tandplejer, hende tandlæge? Ja, og så sagde hun, der spurgte hun, og så sagde hun, går du nogle gange på din mors arbejde? Så sagde nej, hun spurgte om, at jeg har været på min mors arbejde. Så sagde jeg, nej, det har jeg ikke. Og så sagde jeg, nej jo, det har jeg, på grund af, at hun er YouTuber. Og så var det, fordi hun mente, hvor det var en tandplejer. Så troede hun, at du stadig gik på det. Og så sagde jeg, ja, på grund af, at hun er YouTuber. Nå, hun troede jo, at du var med på tandklinikken, fordi hun troede, at jeg arbejdede som tandplejer stadigvæk. Ej, det gør jeg ikke mere, vel? Men Sofia, jeg er rigtig glad for, at det gik godt, og du ikke har nogen huller. Mm. Og du bare skulle have lidt lagt på. Ja. Så fik jeg sej, og den bliver spidser, og prøv at se ansigtet. Ej, det ligner jo en tand. Det er sådan. Ej, hvor er den fint. Fik du lov at vælge den? Ja, enten kunne man få en i hvid, hvor den havde solbriller på, eller så kunne man også, nej, jeg tror ikke, den havde noget solbriller, men så kunne man også vælge en i blå, hvor den kan sådan her, jamen lidt tyk i munden. Ja, ja det gør den ikke. Men der lukker sit ene øje, rækker tømme ud. Nå. Men jeg valgte den her, den er size måske. Og den er pink. Ja. Hvad altså, er det der? Det er, Maja, hun havde valgt så en gecko-agtig ting, bare en anden farve. Så jeg valgte en edderkop i rød. Ja. Jeg har bare pillet de der sorte. Så du må simpelthen vælge to ting i dag? Ja, under Maja, hun også fik lov til det. Den er Maja til tandlægen? Mm-hmm. Nå. Okay, hvad hedder tandlægen? For det kan være, jeg kender hende. Hun sagde hendes navn. Nå. Nå. Og jeg lige fået en tandlæge. Ja, selvfølgelig. Nå, men en anden ting, jeg skal spørge dig om. Sofia, nu må ikke være med. Det var jo far, der var med dig i dag. Mor har ryddet op i køkkenet og alle mulige andre ting i stedet for, ikke? Jeg skal bare høre, Sofia. Min tulipan er gået lidt amok i dag. Det skal du altså ikke tage af. Det var, når jeg kom til at gøre sådan noget. Mens du lige tykker, så skal jeg spørge dig om en anden ting. Mhm. Undersøg de dig, om du snart skal have bøjle, fordi Malle skal jo måske have bøjle på sine tænder. Det sagde jeg, skulle til bøjletandlægen på et tidspunkt. Ja, i næste måned snakker jeg. Ja, men de snakkede ikke om jeg skulle have bøjle. Der kommer en ekspert ud i næste måned, sådan en helt specialiseret, hvad hedder sådan noget, ekspert inden for bøjle. Og han skal se på dit bid, om du skal have bøjle. For at være helt ærlig, så tror jeg, at du skal have bøjleskab. Det tror jeg også. Jeg kan se, at du har en del overbid, du har også en del dybbid. Så, men ved du hvad, det er kun godt at få rettet tænderne, ikke også? Så får man bare det flotteste smil. Og så er jeg ikke næste, der er bøjle i min klasse. Der er også to andre, der er bøjle. Åh, det er godt. Men altså, de har sådan, de har dem der kæbebøjle, eller hvad? Men altså, der ganebøjle? Ja, men der er en, der har ganebøjle, og så er der en, der har sådan uden på tænderne. Togskinner? Ja, togskinner. Okay, men i dag er det så smart, så man kan få lyse togskinner, så man næsten ikke kan se dem. Ej, det vil jeg have. Da far var barn, jeg tror, han var 14 år, lige i konfirmationsalderen, der fik far togskinner. Og de var altså sølvfarve.
Og det er, har hende der, men ja. En også fra min klasse. Det er godt, du ikke siger navne, men i dag kan man vist vælge, om det skal være sølv må, eller gennemsigtigt. En fra min klasse, hende der, som der har på tænderne, ja. Så skal når hun har også sølv. Ja. Faktisk vil jeg også godt have sølv. Hvis man selv kan vælge, jeg ved det ikke, men jeg tror faktisk godt, man selv kan vælge. Jeg troede, du simpelthen kunne få noget mere selvlysende. Ja. Ej, det kunne være sejt. Men det er rigtig godt at få rettet sine tænder og samarbejde med tandlægen, ikke også? Fordi hvis ikke man får rettet sit bid, så kan man... Men det er ondt at Man kan godt mærke det lidt. Og det kan også spænde lidt i tænderne, for du rykker jo tænderne i det, du vokser. Det er derfor, du får dem på, mens du vokser, skat. Men jeg vil sige til dig, hvis ikke du får rette tænder, kan du risikere, at du render rundt med hovedpine som voksen. Fordi man har et forkert bid. Ikke? Og så er det også bare rart at have super flotte tænder, ikke? Så det er rigtig godt at samarbejde. Ja, tak. Det er rigtig godt at samarbejde. Nej, Fluffy. Hvis tandlægen siger, man skal have bolle. Godt, Sofie. En anden ting, mens jeg sidder her og hygger med Sofia, det er, at vi skal åbne denne her pakke nu. Og jeg kan fortælle, at det er noget til hundebasserne. Op, Sofia har været sulten. Jeg lover, at den der pizzabolle, Thomas har købt med hjem, den er altså bare væk nu. Næsten væk. Var det bare lige mums? Nå, Sofia, når du har spist resten af din pizzabolle, og vil jo sige, at det var en rigtig god gave, du har valgt hos tandlægen, så skal vi altså åbne denne her. Wow, du var hurtig. Men jeg vil fortælle dig så meget. Er det noget til hundebasserne? Ja. Du får lige lov at tjekke munden. Hvad er det, Sofia? Så jeg har en god nyhed. Kan du huske, at min blå og sorte saks blev væk? Ja. Så jeg fandt den ned. Det var på grund af, den faldt. Altså, jeg tror, den faldet ned under min seng. Og så fandt jeg den. Åh, hvor godt. Så nu har jeg faktisk to, så jeg tænker, at give den ind til Malle. Åh. Og når hun mangler mange, så... Du er så sød en søster. Og jeg har en pølse. Og vil lige sige det her. Der er altså ikke sukker i den her. Hvis man tror, der er sukker i. Bare rolig. Jeg har altså lige været til tandlægen. Ja. Så er jeg allerede for hul. Og faktisk har Malafi aldrig haft et hul. Sofia er 9 og Malafi er 11. De har heldigvis aldrig haft et hul. Selvom de faktisk spiser meget slik. Utrolig meget slik. Det er ikke så godt. Og slik, når mor tandplejer og far læge, vel? Jeg vil godt have mere. Du ved, det er sådan lidt, når far læger mor tandplejer, men vi er jo bare mennesker som alle mulige andre. Og vi børster bare tænderne godt og bruger tandtråd, så er der altså ikke sket noget hos os. Men selvfølgelig er det jo bedst ikke at spise alt det slik, det må man lige skynde sig at sige. Men smage din pizzabolle. Nej. Jo, det må du faktisk godt. Yeah. Fordi jeg sagde først til far, at jeg vil hellere have et stykke rugbrød. Men skal vi ikke lige åbne den pakke, så får du min pizzabolle bagefter. Må få den? Ja. Ej, jeg er mere sulten. Ej, hvad er du sulten, skal Nå. Skal du på dem og se, hvad der er til hundebasserne? Kunne man godt vente den op? Ja, jeg har fjernet adressen. Ja. Spændende, spændende. Og jeg fjerner lige den her blyantspidser her. Skal vi lige se, om vi kan åbne den? Nå, det kan vi lige vise jer bagefter. Åh, man kan se lidt. Det er en blyantspidser. Er det til Fluffy? Ja! Ej, den er flot! Wow, et halsbånd, ikke? Mhm. Jeg synes, det var så flot. Åh! Ja! Er det også til Fluffy? Ja! Er der mere? Det er sådan et... Sanna og Thomas Rasmussen står der, så står adressen bagpå. Det er sådan et, så hun kan få et hundetegn på, når vi går tur med hende. Gør med at spise min. Nu skal I bare se, hvor fint Fluffy er. Fluffy! Skal lige få Fluffy til at kigge. Hun har halsbåndet på. Hun har fået et halsbånd, Fluffy. Se! Det leger. Er hun ikke sød, Malle? Det er ikke sikkert, man kan se det. Kan I se, hun har halsbånd på Fluffy? Værsgo! Du kan høre det. Du kan høre, hun har halsbånd på. Kan du høre det? Var det godt med pizzabolle, Malle? Ej, Malle. Skulle du også have haft to? Ej, så må du have et stykke robot, skat. Kan jeg sige tak, fordi I så med? Ja, men så fint. Hej, hej. Tak for det, små. Tak fordi I så med. Hej, hej. Fluffy, jeg vil lige zoome ind, så man kan se det. Fluffy. Du er sødt. Nu kan man se halsbåndet, når hun står sådan. Hvor er du fint, Fluffy. Så fint.